Morten stop. Morten kan tælle til sko og binde sine to. Han kan svømme hurtigt tværs over søen. Og han kan tegne et billede meget hurtigt. Men en dag synes Morten, at han var langsommere. Sine venner. But that all changed when the Fire Nation attacked. Det var det. Det gik hurtigt. Blomster er nemme, for de har hverken ansigt eller hænder. Og vores have ville også se lidt mærkelig ud, hvis de havde det. Jamen dog, hvor er det en pæn tegning, Morten. Tak, mor. Nu kan jeg glæde mig over synet af liljer længe efter de holdt op med at blomstre. Tape over for rodeskuffen. Selvfølgelig, mor. Sagde jeg selvfølgelig. Jeg havde helt glemt, hvor rodet der er. Den ligger måske helt bagerst. Blyant, saks, papirklips, hemstregems, elastik, snørebånd. Aha! Fundet! Et ur? Er klokken 60? Hvad er det her for et ur? Det er et gammelt stopur. Det er i hvert fald stoppet. Det er vel derfor, det ligger i rodeskuffen, hva' far? Nej, det virker. Man bruger det til at måle, hvor lang tid man bruger på forskellige ting. Når man vil begynde at tage tid, så trykker man på den øverste knap. What the fuck? Smart! Og tryk på knappen igen. 6 sekunder. Så lang tid tog det dig at lære at bruge et stopur. Jeg er ret hurtig i pæren, ikke far? Du er temmelig hurtig. Må jeg tage tid på noget andet? Lad os se, hvor hurtigt du kan rydde op på dit værelse. Okay, klar, parat.